Nu skal jeg godt nok have noget at æde, mand. Like every night. Hej alle sammen, og velkommen til den her video. Alle jer med et rigtig, rigtig godt øje, I har nok spottet, at jeg ikke sidder det sædvanlige sted på mit værelse. Men jeg har en meget fin trappegrund her. Og det er simpelthen fordi, at jeg er flyttet væk i noget tid af personlige årsager. Og det er også derfor, der ikke har været videoer ude på YouTube den seneste tid. Og det må jeg virkelig, virkelig undskylde. Men nu er jeg flyttet, og nu har jeg tid til det igen. Så der skal nok komme nogen. Jeg er så flyttet herud, og det vil sige, at der nok ikke kommer nogle ting, som nogle af jer måske godt kan lide på min kanal længere. Det vil sige, min kat, min hund og Benjamin, min lillebror, de kommer ikke lige til at være på kanalen lige foreløbig. Så derfor så må I bare nøjes med mig, og jeg må finde på nogle kreative ting at lave alene, som jeg håber, I har lyst til at se på. Som er spændende at se på. I det seneste forløb, hvor jeg ikke har lavet YouTube-videoer, der har jeg så lavet noget andet, som hedder Musical.ly. Jeg tror, de fleste af jer allerede kender det, fordi det er sådan en ret stor ting end lige for tiden. Men jeg har lavet en Musical.ly-kanal, og jeg har lavet rigtig, rigtig mange videoer. Jeg tror, det er 30 videoer eller sådan noget derinde. I den tid, hvor jeg ikke har lavet YouTube-videoer. Fordi det er lidt hurtigere, og det er lidt nemmere. Ja, det har bare været nemmere for mig nu her, hvor jeg ikke har haft tid til at lave en helt stor video til YouTube. Jeg vil virkelig blive glad, jeg vil virkelig blive lykkelig, hvis det var, at I gad at gå ind og følge mig på Musical.ly og like mine videoer og sådan noget. Og til jer, der ikke har Musical.ly, eller har tænkt jer at få det, eller noget, så vil jeg selvfølgelig også lægge videoerne på YouTube. Og det gør så, at der kommer flere videoer om ugen, end bare den her ene video. Jeg håber stadig, I vil følge mig. Jeg håber stadig, I vil se mine videoer og være så positive omkring den, som I er. Men husk at sige, at jeg eksisterer, så vi kan få mere ind. Så vi kan få flere ind på Julie Guf. Det vil være så dejligt. Det var simpelthen alt for mig, og det var en lille update. Jeg håber, I vil smide den her et like, og husk at abonnere, hvis I ikke allerede har gjort det. Og så ses vi i min næste video. Bye bye!